Hvad så det allesammen? Det er Nufi her, og jeg er klar med noget mere Minecraft. Og i dag, der er det altså Bedwars, der står på programmet. Og I må meget, meget, meget gerne skrive, hvad I godt kunne tænke jer at se mig, mig spille. Af de forskellige ting. Der skal nok komme Egg Wars og Sky Wars og Bed Wars og alle de ting, som I, som I kender fra mig. Men I må meget gerne skrive andre ting, som I også godt kunne tænke jer at se mig spille. Og gerne en masse Minecraft game modes, som jeg ikke kender, fordi jeg har været væk i rigtig lang tid. Så ja, lad os prøve at se, om det ikke nok skal blive godt det her. Og så sig, hvorfor kigger jeg i chesten? Så sig meget gerne, hvad I godt kunne tænke jer at se mig spille. Men lad os se, om vi ikke kan få et W i denne her kamp. Der er en, der skriver hej. Jeg tror ikke, det er til mig, men vi kunne godt være venlige at skrive igen, men det er en modstander, så det gør vi ikke. Så venlige er vi sgu heller ikke. Let's go. Sådan her, ind med mig. Prøv at se, om jeg kan spille den her lidt aggressivt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi måske nåede to spil, men det kommer selvfølgelig an på, hvor langt det første spil her bliver. Det er sådan... Hvis det her første spil tager en time, så tror jeg ikke, vi spiller to spil, fordi så bliver det en rigtig lang video. Men lad os prøve at få nogle diamantos også. Det er sådan set det, vi lige får. Og det gør vi altså, vi får ikke rigtig mere end det. Hvorfor gør vi ikke det? Hvor, de har ikke fikset den bug. Nå. Hvorfor gør vi ikke det? Hvorfor får vi ikke mere end flere... Vi kan ikke komme videre. Det var det, jeg prøvede at sige. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle være så besværligt. Men vi kan ikke komme videre ind. Fordi at, det havde jeg simpelthen ikke råd til. Jeg tror, han skulle prøve at gå over på grøn. For grøn er på vej et helt andet sted. Og han virker ikke til at være særlig opmærksom på sin egen ø. Så ved I hvad? Gå lige over og tage grøn ud. Jamen så... Please, jeg kan se det her grøn. Jeg satte 100% på, at han ikke har set det. Det har han ikke. Og så det jeg gør, det er selvfølgelig at komme op her og gå over til gul. Grøn er på vej ind i midten. Jeg havde håbet, jeg kunne lige catch ham lidt off guard her. Det kan jeg sgu ikke rigtigt. Måske kan jeg fange ham over på gul eller på den ø derovre. Upsi dupsi. Kratamutsi. Er han inde og købe? Han er inde og købe eller andet, tror jeg. Ellers så står han bare crouch et eller andet sted. Grøn er blevet elimineret. Han gad sgu ikke mere. Nå, wow, der blev jeg trollet. Og hvis vi er det her, det er Aqua. Så det er han er også død. Okay. Jamen det kan godt være, det går hurtigere, end jeg havde forventet her. Det kan også godt være, men det, sådan er det ofte. Så bliver det, men det ender altid ud med at blive sådan en lang spiller alligevel. Fordi at så spiller folk et defensivt til sidst og sådan noget. Og den er jeg altså ikke, den er jeg sgu ikke helt med på, den der med defensivt spil. Lad os lige gå herover. Og kom herop. Få de her diamantuser, som ikke er diamanter, det er emeralds. Og ble, jeg vil gerne lige have noget at have den der, sådan så der spawnede en ny. Der er nemlig et eller andet med, at de kun spawner, hvis der er et vist sådan antal. Hvis der er mere end et eller andet, så spawner de ikke. Det var det, jeg lige prøvede at nå inden. Men ja, det... Sådan er det. Det nåede jeg sgu ikke lige. Der er rød. Hej rød. Du har sikkert lige været inde og tage den der, så det behøver jeg ikke at gå ind til. Rød har ikke sin seng. Rød har ikke sin seng. Jeg melder det. Rød har ikke sin seng. Eller rød har sin seng. Fuck, jeg har ikke mere at bygge med. Det er pisse ærgerligt. Så kunne jeg faktisk godt have... Jeg kunne have været over til at rød ud lige nu. Men det kan jeg så ikke alligevel. Og jeg har en lang vej tilbage, for jeg... Jeg har en lang vej tilbage. Det er det, jeg prøver at sige. Jeg har en lang vej tilbage, fordi jeg har ikke flere blocks. Det er en uheldig situation at være i det her. Ved du hvad? Tag den hurtigste vej. Jeg skal nemlig hjem på egen ø nu. Det er vigtigt. Det er satanæme vigtigt. Kom så. Hvordan kommer jeg herover? Nej, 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 nej. Det er da slet ikke godt, det her. Jeg er helt ud af skide. Ja, super. Der er ingen grund til at tage tilbage til egen ø. Det var lige præcis det, jeg sagde. Det er der ingen grund til. Okay. Pink er den eneste med seng tilbage. Okay. Så skal vi jo bare købe et... Noget armor.
Der. Hvad kan vi købe med diamanter? Det er team upgrades, vi kan købe en... Jeg havde byttet om på dem. Jeg troede faktisk, det var emeralds, man skulle bruge. Nå. Fair nok. Det er også lige meget. Vi skal have... Jeg skal lige tjekke. Hvad er det, vi skal have? Vi skal have... Jeg er sgu i tvivl her. Det er sgu nok ikke alligevel. Vi skal have sådan noget af det der. Vi skal have noget af det der. Og... Så skal vi have nogle af dem her. Jeg vil gerne lave en lidt bedre quick buy menu, fordi... Sneak to add. Sneak click. Sådan der. Ja, yeah, empty slot. There we go. Okay. Flere af dem. Flere af dem. Og hvad kan vi ellers få? Vi kan også få en fireball. Okay, det kan vi ikke. Men jeg tror faktisk også, det er fint nok det her. Let's go, champ. Okay, så vi skal gøre noget ved Pink. Vi skal ikke blot dræbe Pink. Vi skal også tage ham ud af spilleren. Oh, det var ikke så godt timet. Det hop der. Men jeg tror heller ikke, han er... Oh, han er typen. Han er typen. Og han har opgraderet sig. Shit, han har boostet sit arm over der. Jeg bliver nok nødt til at gå hen og tage ham ud nu. Gør jeg det? Det bliver sgu nok nødt til alligevel. Og det ved jeg ikke, om jeg kan. Jo, det kan jeg godt. Fordi han er blid. Kom nu. Please, please, please. Nej, hvorfor hopper jeg? Hvorfor hopper jeg? Der dummer jeg mig. Nej, jeg dummer mig ikke. Nej, jeg havde sygt meget dummet mig. Jeg skulle bare smadre den og løbet. Og... Men jeg troede, hun spawnede. Nå, ved du hvad? Det var sgu et tæt første spil. Det er også første gang, jeg har spillet solo i det her i meget lang tid. Jeg har spillet lidt med Kova, som I måske også har set på hans kanal, som jeg bare ikke lige har fået uploadet. Men der kommer også meget mere med ham. Og jeg skal nok få uploadet nogle videoer, ja, som sagt med ham. Jeg får nok ikke uploadet dem, fordi det er så langt siden nu. Men jeg skal nok få uploadet et par stykker af dem. Så må vi se at komme i gang igen. Så det er altså anden dag træk her. Lad os se, hvor lang tid vi kan holde den streak kørende. I må gerne lige skrive i kommentarerne, hvor mange dage jeg har holdt den kørende fra dag til dag. Ikke alle sammen, bare en af alle og sådan noget. Det vil være ganske fint. Ganske, ganske udmærket. Så holder vi styr på min streak her, fordi... Det kunne være fedt at få den op på over 100 eller et eller andet. Der må I hjælpe mig. Hold mig motiveret. Vi skal ud og nakke nogle nøbs her nu. Og hvordan gør vi det bedst muligt? Det gør vi nok ved at gøre noget af det her. Få noget af det her. Og så bare over der, så vi kan opgradere vores armor. Det var det, jeg gjorde fejl sidst. Jeg købte simpelthen bare diamond armor. Jeg opgraderede det ikke, og det burde jeg bare gjort på øen der. Og det var en kæmpe, kæmpe fejl for mig. Kæmpe fejl fra min side. Det var super meget ikke godt. Men lad os lige få kommet herop. Burde egentlig gå hen til Aqua. Men det er egentlig fint. Ham løber lige ved lidt. Jeg tror det går. Hvad skal vi have her? Vi kan lige købe to golden apples. Og så skal vi næste gang købe et spæde svær. Så tror jeg faktisk at vi kan lige så godt lige stakke det med op. Lige kom ind her. Aqua han er altså bare på. Han er altså Jeg tror faktisk at Aqua er lidt lige. Han virker lidt ligeglad med sin egen ting. Så Pink, hvis du bare lige holder ham skak, så får jeg ham lige her. Så det er helt okay med dig, Pink. Pink, hold ham. Are you dead? Du er så død. Det er du ikke. Du er ikke så død. Problem. Ikke et stort et. Han er ikke herover endnu. Og han kommer heller ikke herover. Men han opgraderer sgu nok sine ting lige nu. Yep. Jeg løber tilbage. Det er ikke det, jeg har brug for i mit liv lige nu. Det må jeg indrømme. Vi skal opgradere det armor der. Og burde man opgradere sin forge? Han er på vej herover lige nu. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan... det kan vi sgu nok ikke. Ja, han ved godt, hvad der sker lige nu.
Du kommer ikke over, mate. Han trækker sig. Jeg tror, han trækker sig godt og grundigt. Det gør han ikke. Gør han måske ikke alligevel. Åh, det skulle jeg have haft dem der. Okay, ved du hvad? Du kan bare droppe ned på min seng. Så tager du damage også der. Så længe du ikke har et eller andet og... vildt og voldsomt at kaste, men så er det helt fint. Så længe du bare ikke laver det der som sidst, hvor du bare... Okay, du tager ikke vildt og voldsomt meget damage. Okay, jeg tror, jeg er død. Det tror jeg sgu ærligt talt, ja. Jeg tror ikke, jeg vinder den her. Jeg var simpelthen spillet for langsomt. Men han ved ikke, jeg kan komme ud her. Det kan. Det kan jeg ikke. Ja, jeg er død. GG. GG, my man. Det var lort. Det var kæmpe lortespil. Lad os prøve at se, om vi ikke lige kan... kan få gjort det igen. Kan få gjort noget bedre. Det er dårligt. Jeg kan godt lide det her, man. Det ser rigtig kedeligt ud. Men det er faktisk et meget fedt map. Nemt overskueligt. Og det er nemt at komme ind i midten. Og der er en banan i pyjamas der, eller hvad? En døb banan i pyjamas, som ikke er en banan. Men han har den der trøje på som banan i pyjamas. Det kan også godt være, jeg er helt forkert på den. Han er i hvert fald en flot fyr, det må man sige. Det må man altså give ham. Short skin. Og hvad er det der? Jeg aner ikke, hvad det der er. Men det ser også meget fint ud. Det ligner en meget ond saki skin. Ja, hvis der er nogen, der kan huske, hvordan det ser ud. I efterhånden lang tid siden. Man har set det. Lad os prøve at komme ind i midten. Eller komme derind til den der. Jeg tror faktisk, at jeg dummer mig der. Det har jeg sgu nok. Jeg skal lige have en gang mere med alt det her. Det kan også godt være for aggressiv, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, jeg er. Er det? Det er jeg ikke. Vel? Nej. Nej. Det er det helt rigtige at gøre det her. Det må det være. Let's go, champ. Let's go. Det er også fordi, jeg klikker på den forkerte, hver gang jeg skal opgradere. Det er lidt et problem. Det det er et problem. Sådan der. Og... så er det bare over her. Dæk sengen til. Over her. Armor. Ja, det var armor. Super. Det var lige præcis det, jeg ville. Et bedre svær. Let's go, champ. Du har fucket op her, mate. Det vidste du godt. Så jeg kan komme over på den her ø her, inden han spawner. Kan du nå derovre? Det kan jeg godt. Så kan jeg også nå at slå ham ud over. Jeg vil faktisk gerne have haft ham til at falde ud over i stedet for. Der kunne vi simpelthen ikke ramme hinanden. Hej. Vi ses. Farvel. Tak fordi du kom. Okay, der er to diamonds her nu. Tilbage til øen. Ikke for at gøre noget med dem, men bare lige for at komme tilbage og lige få noget mere. Jeg har brug for nogle blocks. Jeg skal videre rundt. Blocks. Sådan der. Hvad har man ellers brug for? Ja, ved du hvad, et golden apple. Vil nok ikke gøre nogen skade. Skulle man måske opgradere sin forge? Ja, ved du hvad? Det gør vi sgu. Forventer ikke, at jeg står herinde så lang tid, men jeg forventer dog alligevel, at jeg har min ø i lang nok tid til, at det kan blive brugbart. Det håber vi i hvert fald. Det var faktisk en super god timing, det der. Han er speedbridge, ham der. Der er noget, der siger, man ikke er legit. Der er noget, der siger, han ikke er helt legit, ham der. Lad os lige tjekke ham. Han speedbridger i hvert fald. Det er ret flot. Men er han helt legit, ham der? Jeg er i tvivl. Jeg kunne godt lige tænke mig at se her, fordi det virker som om, man rammer alle sine skud. Eller alle sine slag. Okay. Okay, der spiller han også mod Plebi, ikke? Det var heller ikke helt fair. Okay, Google gik en fuck. Google var ligeglad. Han tænkte, jeg har tabt. Jeg er ude. Hej. Okay, lad os... det er et nyt map. Det har jeg aldrig spillet før, det her. Det er spændende! Lad os prøve at se, om vi ikke lige kan få udrettet noget stort her. Få udrettet noget helt vanvittigt, faktisk. Det kunne være fedt. Jeg skal i hvert fald have en sejr nu. Jeg tror næsten, det tog mig kortere tid at vinde i Skywars. Når man også tænker på, at jeg købte Souls og sådan noget. Tror jeg, hvis man kun så gameplay-wise, så tror jeg faktisk, at jeg var hurtigere der.
Det irriterer mig lidt, om man ikke kan bygge ind i midten med det første, man får. Det tror jeg ikke, man kan på det her map i hvert fald. Det plejer man ikke at kunne på de andre. Burde kunne, hvis man lige står der lidt, så burde man bare kunne bygge ind i midten. Men det kan man altså ikke. Hvor fanden diamonds? De er derude. Ah. Okay. Spørgsmålet er bare, om folk kan nå at bygge hurtigt. Okay, jeg har ikke styr på ham der. Jeg har ikke styr på ham der ved siden af mig. Jeg har styr på ham der er min genbo, kan man vel kalde ham. Ham har jeg styr på. Jeg skulle ikke have styr på min nabo. Okay, jeg kan se, at han er ikke bygget op til mig. Eller han er ikke bygget over mig. Så det er jo fint. Det var lidt det, jeg frygtede. Det han ville gøre, og det har han ikke gjort. Det var det, jeg ikke kunne se før. Bum, nu har jeg styr på ham igen. Og ham der, han er ikke på vej herind. Super. Det er sindssygt så fast-paced, det faktisk er blevet det her. Det plejer at være sådan lidt mere stille og roligt, chill. Men det er det sgu ikke mere. Det er det ikke mere. Okay, lad os få opgraderet vores armor. Så er det glow in the dark. Og lad os lige komme over og se, om der ikke bliver spawnet en mere. Jeg tror, jeg venter på at få en mere herinde. Bare står. Det er mig, der står herinde og kigger på. Burde egentlig... Ah, det kan jeg faktisk godt gøre. Jeg burde gå over så grøn. Jeg kan godt lide at klikke på dem der. Ikke, det giver mig et formål. Burde gå over til grøn, og det gør jeg også. Og når jeg så har gjort det, kan jeg lige... Jeg burde egentlig også opgradere mit forge, men grøn er på tur. Grøn er stadig på tur. Jeg går ud fra grøn stadig er på tur. Jeg har ikke set, om grøn stadig er på tur, men det virker, som om grøn stadig er på tur. Det kan godt være, grøn ikke stadig er på tur. Jeg tjekker lige hurtigt, om der er en, der bliver bygget over til mig. Det ligner det ikke. Er grøn lige død? Jeg synes, jeg kunne høre et step. Jeg hører syner. Jeg er simpelthen så nøje på lige nu, så jeg hører syner. Jeg burde egentlig have ventet på øen, indtil han kom tilbage. Der laver jeg simpelthen blæ. Jeg går baglæns ud. Jeg trækker mig baglæns ud af fuglekassen. Det er simpelthen det, jeg gør. Det var da lort at gøre. Men det er en meget fin måde at komme tilbage til sin ø på. Men jeg kunne godt have gjort det lidt smartere. Det vil jeg gerne indrømme. Og især fordi jeg har brugt 7 diamonds på det sådan noget der. Nå. Lad os komme over og se, om vi kan tage grøn ud. Men grøn har voldt godt gear nu, tror jeg. Men hvis vi bare kan nå at slå inden. Grøn har rigtig godt gear. Grøn har ikke noget svær i hånden. Det er pis godt det her. Det har jeg heller ikke. What the fuck? Hvorfor ikke noget svær i hånden lige pludselig? Hvorfor havde jeg ikke noget? Hvis jeg dør det der, ikke? Jeg havde ikke noget svær i hånden lige pludselig. Det gav ingen mening. Ingen mening. Okay. Ingen mening gav det. Det der før, det skal I lige glemme, jeg gjorde. Det var meget mærkeligt. Det var besynderligt. For at sige det, Milleren. Ham der, han bygger over til mig, gør han ikke det? Nej, det gør han ikke. Han bygger over til rød, tror jeg. Gul prøve på noget. Gul lavbelade. Jeg gentager. Gul lavbelade. Blæladet laver gul. Okay, så lige her tilbage og lige få købt det der. Så lad os også lige få købt et æble. Sådan der. Jeg skal over tage. Okay, gul har ikke nogen ting. Okay, så gul er faktisk ligegyldigt lige nu. Så længe de ikke dræber mig, så er det fint nok. Sådan er det vel altid. Ikke rigtigt, men også gerne over have nogle kills jo. Men lige nu er det fint nok. For nu. Okay, vi skal herover for at bruge nogle af vores diamonds. Og det vil vi gerne. Vi vil gerne faktisk have Protection 2. Og så næste gang, så køber vi lige noget bedre Fiddly Hoodchows. Som alle jo ved, hvad er. Det er noget at slå med. Noget bedre skarphed på sværet. Og så skal vi også lave nogle blocks. blocks. Og jeg gider egentlig ikke at dække min seng med til, tænker jeg. Det er ikke nødvendigt. Til gengæld så har jeg en diamond, og det kan jeg altså godt bruge på en healing pool, fordi det er så rart, hvis man står her og kæmper på øen, at man har noget regen. Og selvom det ikke er særlig meget, så er det altså rart lige at have lidt. Og så overvejer jeg så også en hurtigere vej ind i midten, men det giver selvfølgelig også mig, det gør også, at jeg er vulnerable for flere muligheder. For flere vinkels. Men ja, ved hvad, det er også en chance, jeg bliver nødt til at tage. Hvad med pink? Pink er altså ikke ude endnu. Jeg har heller ikke været sådan... Jeg har været inde i midten og få nogle emeralds. Nej, jeg har ikke været inde i midten og få emeralds. Jeg fik dem af en, jeg dræbte. Så det er jo... Det skal vi altså ind og have gjort. Der er ingen grund til, at jeg fedter rundt her. Jeg burde egentlig have lagt min kiste. De her emeralds her, men
Sådan er det. Det gør vi sgu ikke lige. Det gør vi altså ikke. Og rød er ude, så han behøver ikke at bekymre sig om. Kommer hvid derovre fra selvfølgelig. Hvid tager måske en lang vej over til mig. Det tror jeg faktisk, hvid gør. Det gør jeg hvid ikke. Fint. Jeg skal lige stadig holde øje med gul. Han prøvede altså på noget før. Prøvede at være Carl Smart der. Det tror jeg måske, at han godt kunne se. Ham skal man altså... Ham det er Nufi der. Ham skal man altså ikke lige være uvenner med. Det kan godt være, at han holder sig væk. Jeg tror faktisk, han holder sig væk. Han holder sig meget defensivt. Der er en der. Øj, hvor kunne det være fedt bare at skyde ham ind. Skyde ham ned, hedder det. Skyde ham ind. Bare skyde ham ind på land. Det havde været pis nederen, faktisk. Men aqua. Det kunne være meget sjovt lige at skyde ned. Men jeg har desværre ikke noget at skyde med. Jeg burde have købt noget af det med. Jeg tror kun, jeg tager en mere med. Jeg tror ikke, jeg gider gå tilbage igen. Jeg burde tage en omgang. Eller kunne tage en omgang mere. Burde ikke. Så faktisk jeg gør det, jeg burde lige nu. Så løber jeg lige på kanten, bare lige for at være lidt risky Peter her. Ja. Spændende, spændende. Hvad skal jeg da gøre med alle de her pingers? Eller monitors? Jeg skulle nok købe sådan en der. Jeg burde nok også bare købe sådan en der. Så bare blive opgraderet fuldstændig. Og så lad os lige lægge den i min... Hvor er min chest? Hvor er min chesticles? Where is my chesticles? Jeg klikker alle de steder, chesten ikke kan være. Der var der en chest. Så er der en chest der også. Okay, let's go. Boom. Ej, boom. A boom. Godt nok. Oh, var der en på min seng? Jeg ser syner. Det er det, jeg gør. Når den ind, så den kan spawn igen. Det nåede jeg ikke. Men der er fire, og det var lige præcis, så mange jeg havde brug for. Eller, jeg havde brug for tre, men nu behøver jeg ikke at gå min ender chest. Så det er jo også ganske udmærket. Jeg skal stadig herover. Det er så svært at finde ud af. Og så er vi ikke en gammel mand, jo. Hvad har vi mere for? Jo, vi har brug for noget at skyde med, selvfølgelig. To af dem. Tre af dem. Nogle golden apples ville være rart. Lad os lige lægge halvdelen af dem deri. Hvis ham der handler over til rød først, det vil faktisk være noget lort. Hvis medmindre han går ind og køber, selvfølgelig. Det ville være skide godt. Du er så død, mate. Ja, hej. Ses. Sindssygt smart spillet faktisk af mig. Det vil jeg gerne. Den tager jeg gerne på min kap. Siger det jo godt spillet. Jeg kan vel også godt nå ind, inden han kommer ud. Sådan der. Spiser golden apple. Nej, virkelig. Skal jeg ind og købe sådan en. Morfrit. Yep, ud med dig. Sådan der. Og så hvis jeg havde den på hotbaren, så kunne han allerede død nu. Nåede jeg det? Jeg nåede det ikke. Oh shit. Nu har han bare slået hacket på, mand. Man ved det bare. Nej, det har han ikke. Det er, han er pis. Han er pis. Pink. Pink er død. Pink er død. Jeg gentager. Pink er død. Blå har seng. Det er mig. Hvem er der seng? Hvid. Hvid. Du derovre. Hvid, du er sikkert pis. Har i hvert fald ikke dækket din seng til, kan man sige. Er det overhovedet hvidt derovre? Er det ikke hvidt det her? Nå, det er Aqua, der har sin seng tilbage selvfølgelig. Ved du hvad, jeg overvejer lidt bare at lade hvidt gøre det der. Så bare når jeg så er herovre. Så bare hjælpe lidt. Nej, mate. Nej. Lad nu være. Lad nu være. Det er jo fuldstændig unødvendigt, det der. Så går vi bare lige rundt om her. Nej, han læste den. Tænk, jeg fast as fuck, boy. Og der vinder vi. Der vinder vi. Vi vinder. We are champions. Og... Det var også slutningen på dagens afsnit af, hvor lang tid bliver Nufi ved med at uploade dagligt. Og det var altså part 2 det her. Så ja, vi har allerede et godt stykke mod i 100. Jeg skal give lige en mere. Jeg skal faktisk slutte af her, og det skal vi altså ud for at lave en outro. Men jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med. Og husk at like og subscribe ind til næste gang, hvor jeg har det helt fantastisk. Smid gerne en kommentar med, hvad jeg skal lave næste gang. Og så ses vi altså bare til noget mere. Hygge næste gang. Vi ses. Hej hej.